Rebecca, hun er jo blevet dobbelt Danmarks mester og nordisk mester inden for de sidste 2 år, og det er jo en sensation i sig selv. Det er aldrig sket i Danmark før, at der er en, der har vundet 2 Danmarks mesterskaber 2 år i streg. WorldSkills i Abu Dhabi. Og WorldSkills, hvad skal du lave dernede? Jeg skal lave nogle forskellige opgaver med at sætte noget tapet op og noget opmåling, og så skal jeg lave en opgave på tid, og så har jeg også min egen fri dekoration. Noget af det, du skal, det er blandt andet at lave en model af Abu Dhabi Skyline. Hvor lang tid du har til at dekorere en væg? Jamen, jeg har 20 timer til det hele, og så er de så fordelt på 4 dage. Og nu går du og øver dig i at lave lige præcis den væg. Ja. Hvor lang tid tager du om lige nu? Ikke helt præcist, men jeg ved i hvert fald, at jeg skal have skåret noget mere tid af. Og tidligere har du altså vundet DM 2 gange og NM 1 gang. Ja. Så det er lidt spændende, det her. Ja, det er det. Jeg vil så held og lykke.